Hej. Her er mit bud på en lækker kaffe kakaoglas. Du starter med at hælde fløde, sukker og det sidste vand i. Nu hælder jeg kaffepulver i, og derefter kakaopulver og pisker det godt og grundigt ud. Og til sidst den udblødte husblas, før det hele sigtes gennem en fin sigte. Når glasen er ned på 35 grader, og luftboblerne er væk, er den klar til brug. Hæld den forsigtigt over den frosne mousse i et jævnt lag, og lad den sætte sig. Du kan bruge glasen både til desserter og kager. Velbekomme.